MacBook Pro har længe været den mægtigste laptop, som Apple har lavet. Og oktober måned sidste år fik den et ordentligt los i røven og blev massivt opgraderet. Fordi Apple valgte at rykke over til deres egen Silicon chips, i stedet for at være bundet af Intels chipset. Men selvom alt ved computeren lyder godt på papiret, så det er ikke altid sådan, tingene hænger sammen ude i den virkelige verden. Derfor vil jeg gerne fortælle, hvordan min oplevelse har været med MacBook Pro 14-tommer ME Pro de sidste 2 måneder, hvor der jeg har brugt den hver dag i 8 timer, fordi jeg har haft den som arbejdscomputer hos virksomheden Boligportal. Jeg har selv 2 utrolig kraftfulde privatcomputere. En med en i7-8086K og et 1080 Ti. Og en anden med en i7-10700KF og et RTX 3080 ISO. Derfor ville næsten alt, der blev stillet til rådighed, ikke være godt nok i min optik. Men jeg synes, der er blevet fundet en god mellemgrund med den her MacBook Pro. Og desuden er det også begrænset, hvad man som praktikant kan kræve af en praktikplads. Jeg sidder og redigerer videoer, laver animationer og skaber nogle små visuelle effekter. Og det gør jeg hovedsageligt med 4 programmer fra Adobe. Photoshop, Illustrator, Premiere Pro og After Effects. Nogle af de her programmer kræver derfor rimelig mange hestekræfter, når man skaber store projekter. Og derfor vil det også være nødvendigt at have en kraftfuld computer til rådighed. Både for at spare tid, men også for at maskinen rent faktisk kan klare processerne. Så simpelt er det bare. Den her MacBook Pro, som blev introduceret i oktober måned sidste år, tog et ordentligt skridt fremad i performance, og det er vel imponerende. Men samtidig med det, tog den også lige et nyk op i pris. Og dermed vil jeg også mene, at den lige pludselig rammer bedre end i Pro-segmentet. Hvilket betyder, at hvor du førhen kunne være i tvivl, om du skulle vælge en MacBook Air eller Pro, så er det lige pludselig rettet mod 2 vidt forskellige mennesker. Den er skabt til mennesker, som har forholdsvis tunge workloads. Ikke bare til at sidde og skrive i Word, lave lidt PowerPoints, arbejde lidt i TI Inspire eller Mabel. Med andre ord, er du studerende helt op og forbi gymnasiet, så vil den her computer være totalt overkill. Og i min optik, spild af penge. Når det så er sagt, så er der en hel del mennesker i dag, som har en kreativ hobby ved siden af skolen. Ved end det at skabe musik, lave videoer, designe eller lignende. Og så er det bestemt værd at kigge på den her maskine, eftersom det er en transportabel, kraftfuld maskine. Selvom den computer er designet til tunge workloads, er der nogle undtagelser, der vil gøre, at det måske ikke helt er den rette computer til dig. Som sagt bruger jeg utrolig mange timer i Adobes programmer hver evig eneste dag. Og der er den her computer ikke altid den nemmeste at arbejde med. Premiere Pro og After Effects crasher dagligt, hvilket ikke bare er lidt irriterende, men utrolig irriterende. Så hvis du har intention om at bruge Adobes programmer til sit yderste, vil det måske være en mulighed at vælge en Windows-computer i samme kaliber, i stedet for, som tingene er lige nu og her. Fordi Apple Silicon chips er forholdsvis nye, er der også nogle programmer, som er nødsaget til at køre på et program, der hedder Rosetta, som simulerer en Intel Core chip. Og der vil du nogle gange opleve, at programmerne er lang tid om at svare, du vil ikke kunne scrolle, eller de arbejder utroligt langsomt i forhold til resten af computeren. Det er som sådan ikke en dealbreaker, eftersom det kræver bare, at du har lidt tålmodighed, men det er bare lidt småirriterende en gang imellem. Hvis du har planer om at game på den, vil du kunne få en meget bedre oplevelse med en dedikeret gaming computer, eftersom de tilbyder at køre højere hertz skærm som standard, frem for Apples ProMotion, som varierer afhængig af, hvad der foregår på skærmen. Desuden er kompatibilitet i mange spil stadig en af de store syndere, og et sted, hvor Apples maskiner virkelig bare er bagefter. Men det er selvfølgelig heller ikke det, de er designet til. Det er jo selvfølgelig et Mac-system, og derfor skabt af Apple, og de har en tendens til at få dig til at vælge deres produkt og services over alt andet. Altså, der er ingen tvivl om, jeg kan også godt lide deres produkter. Jeg kunne for eksempel aldrig drømme om at skifte væk fra en iPhone. Men det kan også godt være en pain in the butt at skulle vælge deres produkt eller service over andre lignende en gang imellem. De vil gerne have, at du så vidt muligt benytter deres programmer som eksempelvis Apple Motion eller Final Cut Pro, i stedet for programmer som Premiere Pro eller After Effects. Derfor er deres maskiner også optimeret til de programmer, hvilket også ville være fint, hvis du havde brugt alle dine kræfter og tid på at lære de programmer. Men det ville være noget, som du skulle bruge din fritid på, eftersom det ikke er industry standard. Så det er ikke noget, kreative uddannelser vil undervise dig i. Okay, kan ikke putte alle i samme boks,
men i hvert fald alle de uddannelser, jeg har fundet frem til. Det er heller ikke noget, jeg er blevet undervist i, så det ville tage utrolig lang tid og kræve utrolig mange kræfter at lære deres programmer. Jeg har dog arbejdet en lille smule i Final Cut Pro, men jeg synes ikke, det var nogen fornøjelse, så det er nok ikke noget, jeg lige kaster mig ud i lige i forløb. Når jeg bruger computeren, så er den næsten altid utrolig heftigt påvirket af rigtig mange programmer, som kræver utrolig meget kraft. Og det gør, at jeg på én faktor alligevel har måttet bøje mig i respekt. Fordi du finder nok ikke en computer, der kan benytte al sin kraft og alligevel holde på strømmen så lang tid ad gangen som den her maskine. Hvor vigtig en faktor det så er, må man lige selv vurdere. Fordi for mit vedkommende, så er der næsten altid adgang til stikkontakter alle vejen jeg bevæger mig efterhånden. Så det er nok ikke en faktor, der er lige så vigtig for mig. Men at spare på strømmen er vel altid godt. Især eftersom priserne er løbet fuldstændig løbsk her for tiden. Derfor, hvis du går op i ikke at skulle bruge alt for meget strøm, så er det rigtigt valg i hvert fald slet ikke at få sig en stationær computer. Men derimod en laptop lignende den her. Mange er også rimelig utilfredse med, at Apple har valgt at gøre deres computer større igen. Men det er slet ikke noget imod, fordi derfor skal plads til bedre højtalere, flere indgange som SD-kortslot, HDMI og MagSafe, hvilket alle sammen er utrolig nyttige. Og i min optik noget, der aldrig bør fjernes igen. Og så er det selvfølgelig også for at skabe plads til bedre hardware, så maskinen kan henvende sig til de mere krævende forbrugere, som mig selv. Det virker måske lidt som om, at jeg siger, at computeren er dårlig sådan generelt, men det er slet ikke scenariet, fordi det er absolut en af de bedste computere på markedet lige nu. Det er bare sådan, at jeg i min dagligdag har en del specifikke problemer, som MacBook'en på nuværende tidspunkt har lidt problemer med at løse. Og jeg tænkte, at jeg kunne umuligt være den eneste. Så derfor var det oplagt lige at gøre dig derude opmærksom på, hvilke problemer der kunne opstå, hvis du har intention om at købe den her MacBook i den nærmeste fremtid. Hvis nogle af mine indsigter har hjulpet dig, eller videoen bare var interessant, så ville det være mega fedt, hvis du lige gad at like og abonnere, så der vi kan bekæmpe algoritmen. Nå, men det var vist alt, så vi ses egentlig bare i den næste video. I'm out of here.